Venner Smilers magiske dyreverden her, og jeg vil lave en video, hvad der er på min Jelly Belly julekalender. Den bliver sådan noget, ikke? Ja. Først så har vi den blå, her sådan en lisseblæk. Fokus. Det er Berry Blue, jeg gider ikke læse på det andre sprog, fordi jeg kan knap nok på engelsk. Og Blueberry, Bubblegum, Buttered Popcorn. Ja, okay. På Cappuccino, så er det kaffe eller noget, så kommer jeg ikke til at kunne smage med. Coconut, som jeg heller ikke kan lide. Det gør det ikke. Cotton Candy. Det er sådan virkelig cool, den der. Crushed Pineapple. Og Juicy Pear. Lemon Lime. Er det 2 navne, eller er det bare 1? Ja, okay. Melon. Eller melon. Og orange. Peach. Raspberry. Red apple. Strawberry. Cheesecake. Toast marshmallows. Den kommer jeg til at være min yndling, altså. Ikke godt klar over. Det bedste. Nå, det er også været færdig, inden den her stopper. Top banana. Tutti frutti. Vanilla. Rare cherry. Watermelon. Christmas Eve surprise. Nej. Okay. Det var sådan. Ja. Så vi ses for den her gang. Hej hej.